Hej så. Jeg hedder Thomas. Jeg underviser i strategispil ude på Hedehuset Ungdomsskole, hvor vi spiller alle mulige forskellige store og små strategispil. Der er masser at tage på hylden. Jeg kunne snakke om det timevis, men bare for eksempel skyld, så kunne det være, at vi skulle spille Stone Age. Det kan være, at vi skal spille MacGruber. Det kan være, at vi skal prøve det helt nye. Lækre zombie-sejlspil. Det har jeg ikke prøvet nu. Det glæder mig meget til. Det kan også være små spil som Love Letter. Det kan også være, at vi skal spille noget med figurer. Her er en Space Marine. Han er sådan en, der skyder nogle rumvæsener her. Og når vi når til det med at male figurer, så er det også noget med, at man skal lære at male dem og bygge noget terræn til dem. Den her, den har min datter på 8 år klaret, så det skal vi også få styr på. Ja. Der sker alt muligt spændende på holdet. Det vigtigste er, at vi sammen finder ud af, hvad vi har lyst til at lave. Vi hygger os rigtig meget, og så skal også komme en advarsel om, at der er en chance for, at vi lærer noget, mens vi er sammen. Mange af spillene, de har altså regler på engelsk, nogle af dem på tysk, så vi får lov til at træne lidt sprog undervejs. Og når jeg ikke er på ungdomsskolen, så er matematiklærer, og så kan det jo glæde mig rigtig meget, at alle de her spil stort set indeholder en eller anden form for matematik eller sandsynlighedsregning, så det får man også lige trænet. Og i hvert fald så er der også lidt styr på det logiske tankegang og sådan nogle ting, så det var altså noget, man godt kan bruge sådan noget spændende i skolen også. Desværre, det må vi være forberedt på. Men kom, glad at være med. Vi skal nok hygge os, og det bliver rigtig spændende at være sammen. Hej så.